Mit navn er Emil. Jeg er i gang med at tage en uddannelse som anlægsgartner, fordi jeg godt kan lide at være udenfor. Og det at arbejde med planter og sten og lave miljøer udenfor er virkelig spændende. At være ansat i Tivoli er at være en del af et hold på 12-14 gartnere, som passer haven og blomsterne og laver dekorationer til jul og Halloween. Og det er spændende at være en del af et kæmpe hold, som er med til at skabe en have for alle. Jeg har været i praktik i udlandet i cirka 2 år i Norge. Der var jeg ansat i et mindre firma, som lavede haver og vedligeholdede forskellige parker og udendørsarealer. Der er selvfølgelig mere vinter og sne, men der er også nogle andre materialer. Skifer, natursten og ting, som man ikke bruger så meget i Danmark, som man får lov til at arbejde med deroppe og lave nogle fede projekter. At være væk hjemmefra har givet mig et helt andet syn på at kunne rejse ud og arbejde andre steder eller bo andre steder, end hvordan jeg havde det, før jeg flyttede ud. Så har jeg også opdaget, at Norge er et super fedt sted med ski og vandreture, bjerge og alt muligt fedt, som man kan gøre i sin fritid. Det åbner døre til alle mulige andre miljøer, alle mulige andre opgaver og ting, man kan prøve. Og det kan også være en personlig udvikling og nogle gode venner og gode oplevelser og noget, man kan tage med sig resten af livet.